down at the rafters. I had to sun these boys, can't leave them bastards. A lot of dudes, just some undercover actors. André Escobar, 15 år, 10'er, Brøndby 17. So try again, it's time to take a vitamin. Jeg tænkte, at du siger, hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige, hvis jeg havde det. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en gang til. Jeg skulle sige det langsommere. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Hej Jesko, velkommen til, skal jeg lige tænke mig om, vi plejer at sige klubhuset, men vi sidder her i lobbyen til Brøndby Gymnasium, så ja. Tak fordi du kunne komme. Selvfølgelig. Vi skal blive lidt klogere på dig i dag og lære dig lidt bedre at kende, så lad os gøre, som vi altid gør i de her interviews, og starte så langt tilbage, du kan huske. Du er fra Roskilde, ja. Er det rigtigt? Ja, jeg er fra en lille by lige for Roskilde, der hedder Vindinge, hvor jeg egentlig også startede med at spille fodbold. Så flyttede vi for 4-5 år siden til på den anden side af Roskilde. Så startede jeg i Roskilde Boldklub som U12-spiller. Og har egentlig bare spillet der de fleste ungdomsår, indtil jeg skiftede til Brøndby. Hvad var det, der gjorde, at du skiftede til Roskilde? Kan du huske det? Det var lidt en blanding af, at det var min ambition, at jeg godt ville spille noget højere niveau fodbold. Og så også, ja, så flyttede vi lidt tættere på, så det var lidt nemmere bare at spille der. Ja. Og hvordan var det så, kan du tage os lidt igennem de år, du spiller i Roskilde? Jamen, jeg starter faktisk med at komme til prøvetræning, hvor jeg spiller lidt med andenholdet. Og efter det, efter et stykke tid, så spiller jeg sådan lidt mere, hvad kan man kalde det, sådan bredde fodboldagtigt. Indtil der skal samles ind til U13 talenthold, hvor jeg så kommer med og egentlig også er på en måde lidt en bredde spiller der, for ikke lige så meget spilletid og starter ikke så meget inden. Og så tog det bare mere fart derfra, hvor jeg fik endnu mere spilletid og blev en vigtigere spiller på holdet og til sidst også blev anfører og så scorede en masse mål derfra. Kan du huske, hvad det var, der skete? Altså, voksede du lige pludselig? Var det noget i træning, eller begyndte bare at klikke for dig? Kan du huske det? Jeg har altid været en smule større end de andre, i hvert fald lidt tidligere. Og så tror jeg bare, at det var sådan lidt, kom bare lige pludselig, så tog det bare fart. Du er jo 10'er nu, men var det også det, du spillede dengang? Har du altid spillet det? Jeg spillede mest angriber, 9'er. Ja, lidt falsk 9'er, hvis man kan kalde det. Det er jo kommet meget imod, og ville godt have bolden og sådan nogle ting. Men stadig også var med i feltet, og ja, jeg har egentlig altid godt kunne lide at ikke kun at være helt i front og hele tiden stå på sidste linje, men meget gerne være med i spillet også. Ja. Hvornår er det, Brøndby kommer ind i billedet? Jamen, det er efteråret på U14, hvor jeg selv har spillet en rimelig god sæson og scoret en masse mål. Hvor at, ja, de kommer og spørger, hvor for mig så var der ikke rigtig så meget at tænke over. Jeg elsker klubben og har altid holdt med dem, og det kom lidt som et chok, fordi at det tog bare lige pludselig fart, og så gik det rigtig hurtigt. Men ja, det var bare meget fedt. Du siger, at du altid har holdt med klubben. Altså, hvad har Brøndby sådan betydet i dit liv, og hvordan og hvorfor og så videre? Jeg ved egentlig ikke rigtig, hvordan. Jeg tror bare, det er noget, der har været i familien. Været på stadion som lille dreng, og ja, egentlig bare altid holdt med dem. Så var det med til at gøre det sådan ekstra specielt, at det lige var Brøndby, der kom? Ja, altså det var det jo nok, ja. Så er det drømmen for hele vejen her? Det er det. Hvad var det, der tiltalte dig ved, udover at du selvfølgelig godt kan lide klubben som fan, men hvad var det ellers, der tiltalte dig ved at skifte herud? Det er også lidt med måden, spillestil og sådan lidt, ja, det hele, det virkede bare meget sådan, Brøndby har lagt en plan, og det virker egentlig som om, at ikke at det var nemt at følge, men det var sådan, det var til at forstå, og det virkede som om, at de havde rigtig godt styr på det.
Var der andre klubber inde i billedet? Ja, det var der på det tidspunkt. Men for mig så var Brøndby den eneste mulighed for klubben og dens betydning. Det var bare ikke rigtig andet, der kunne sige mig imod. Var der andre klubber her i hovedstadsområdet? Ja, det var det. Okay. Jamen, det er altid dejligt at høre, at det var her, du skulle ud. Så skifter du så til Brøndby, der er det i januar. Ja, det var lige, jeg nåede lige at spille her lidt før jul. Ja. Men det var sådan noget med træning, der var ikke så mange kampe. Og så startede jeg rigtigt op efter til januar. Og hvad var det så for en tid, og hvad for skifte var det fra Roskilde til Brøndby? Det var jo lidt anderledes, hvis man kan sige det sådan, fordi at når man har været vant til at nærmest spille hver weekend og være så vigtig en spiller, at så man skulle lige pludselig vende sig til, at der var konkurrence hele tiden. Og ja, generelt, man ikke havde så nemt som i en lidt lavere liga. Så det var meget i starten meget anderledes og sådan udmattende, at man skulle vende sig til at spille med nogle meget bedre spillere. Ja. Og hvordan fungerede du på holdet, og hvordan var det for dig at komme ind på selve holdet, din rolle? Til at starte med havde jeg egentlig ikke sådan tænkt så meget over det. Jeg bare tænkte, at jeg skulle ind og vise, hvad jeg kunne, og så må trænerne tage en beslutning. Men det, jeg fik jo så alligevel en rimelig stor rolle på U14. Lidt længere tilbage på banen, faktisk som 8'er. Det blev sådan lidt, var jeg ikke særlig vant til, men det var jo noget, jeg lærte, og så fik jeg ikke scoret lige så mange mål, som når man gør, når man spiller angriber, men ja, det var generelt bare sådan anderledes halvt år, men hvor jeg skulle lære en masse ting. Ja, og nu er du 17, ja. Og har fået en ret vild start på livet som 17-spiller. Hvordan har det været for dig? Det har jo været meget rart, sådan føle sig meget tryg. Både for trænerne og spillernes side også. Jeg er ikke typen, der sådan holder mig selv tilbage. Jeg snakker godt med de fleste på holdet og trænerne også. Og så er det jo bare dejligt at få den tillid for trænerne, når man bliver valgt til at starte inden. Og også viser, at de tror på en. Det andet kan man jo ikke bede om. Nej, jeg vil da godt opfordre til, at man kommer ud og ser jeres hold spille, fordi det er underholdende, og du er en af grundene til det. Kan du prøve at beskrive dig selv som spiller? Nu har du ligget som 10'er i de to første kampe her på U17. Hvad er det, der er dine kvaliteter? Hvad bringer du til holdet? Jamen, det er jo lidt sådan en unormal type, hvis man kan sige det sådan. Tænker meget anderledes. Sådan kreativt, bare generelt sådan lidt anderledes end de andre, og så vil jeg beskrive mig selv som teknisk stærk, godt drev med bolden, og måske ikke altid være på sidste linje, rigtig gerne være med i spillet. Og du befinder dig ret godt i det der mellemrum, ikke? God til at vende op i banen med bolden også? Ja, det er jo det, jeg kan rigtig godt lide at finde forskellige positioner på banen hele tiden, ikke stå stille og bare, men ja. Og så sparket. Det bliver også lidt nødt til. Med de to kasser, du laver mod Nordsjælland, så har du også en god sparkteknik, ikke? Ja, men det ved jeg ikke. Det er jo ikke noget, jeg har trænet som sådan. Det er bare sådan lidt været der. Jeg begyndte at træne det mere nu. Det er jo bare dejligt. Og I har jo fået en hollandsk træner ind, Menno van Dam. Hvordan har dit indtryk af ham været? I starten var det sådan lidt, kommer ind med en anderledes mentalitet end de fleste andre træner, jeg har haft i hvert fald. Meget lige på og ikke så meget, han går bare meget lige på og siger tingene, som de er. Vi har træningslejre i Tønder, hvor at vi har en bip-test lige når vi kommer tilbage. Den var ikke god nok, så vi blev bare sendt ud og løbe. Ikke så meget træning med bolden. Det var bare fokus på, at vi skulle komme tilbage i bedre form end de andre, så der var ikke så meget. Og hvad sådan, nu spillede du jo ikke på U17-holdet sidste år, men hvordan er det, han gerne vil have til at spille? Jamen det er sådan lidt, før var det måske lidt
ja, jeg ved ikke, hvordan man siger, uafklaret, at det var mere sådan på kontra og sådan noget power. Hvor han vil godt have, at vi stadig spiller med det med kontra, og vi skal være gode der og power, men at vi skal fastholde lidt mere i bolden, og i stedet for at hele tiden at smide den væk, og vi skal løbe, så prøve at holde lidt mere i bolden, men stadig beholde Brøndby's DNA i power. Ja, og han kan også tydeligvis se noget af dig, men kan også se, at der er nogle steder, hvor du skal rykke dig. Tror du, han kan være med til at rykke dig til næste niveau? Helt bestemt. Det kan jeg kan mærke, at han virker interesseret, ikke kun i mig, men faktisk i alle spillere, og snakker med alle spillere. Det er ikke sådan, at han lader nogen være, bare fordi de ikke spiller så meget. Mm. Det, man kan mærke, at det er virkelig en træner, der vil det bedste for alle. Og I jo 06'erne og 07'erne sammen, et par gode overgange. Hvor stærkt ser du egentlig jeres hold? Altså... Jeg ser jo vores hold som i hvert fald top 2 hold, der skal spille med om at vinde ligaen i år. Ja, det må vi jo så se, hvordan det går. Det starter meget godt, kan man sige. Hvad hedder det, André, du blev kaldt Esko, for du hedder Escobar til efternavn, og Jensen. Ja. Men Jensen kan vi godt regne ud, det er dansk navn, men Escobar, det er, fordi du har brasilianske rødder. Ja. Kan du lige forklare lidt om det? Jamen, det er jo det er min mors side, som er født og opvokset i Brasilien, og så kommer til Danmark efter nogle par år. Og ja, egentlig, så vi boede her siden og vokset op her. Jeg er født i Danmark og vokset op i Danmark, men min mor sidder fra Brasilien. Har du været i Brasilien? Ja, det har jeg været et par gange. Ja. Betyder Brasilien noget for dig? Eller? Jamen, ja, det gør det. Jeg har ikke kunne huske så meget derfra, når jeg har været dernede. Det er mest for, når jeg har været lidt yngre, men det, jeg kan huske, der har det været, det var anderledes end i Danmark, anderledes klima og anderledes kultur. Mm. Men man kan godt mærke, at selvom man måske ikke kan huske så meget derfra, eller har mødt så mange derfra, så betyder det stadig noget. I mandags underskrev du din første kontrakt med Brøndby. Var det en milepæl for dig? Ja, altså det var det. Det var ikke noget, faktisk, jeg tænkte på lige så snart, jeg skiftede til klubben. Det er jo mere, når man bliver lidt ældre, når man kommer tæt på at fylde 15, hvor man kan skrive under, så begynder det at blive til en tanke. Men for mig var det helt klart en milepæl og noget, jeg havde sat mig for som mål, da jeg blev U15-spiller, så det var rigtig dejligt at opnå det. Og du skriver de her 3 år, som er det, man må skrive med spillere under 18. Når man skriver sådan en kontrakt med Brøndby, bliver der så også lagt en plan samtidig med for ens udvikling, eller hvordan nu ledes? Ikke så meget for ens udvikling, altså det er mere bare sådan, at jeg skriver under på en aftale med klubben. Planer for ens udvikling, det er noget, man mest har med trænerne. Tager nogle samtaler om det, men ellers er der ikke så meget ud over det. Men hvad tænker du selv i forhold til din udvikling? Hvad vil du gerne opnå, hvis vi taler i løbet af den her sæson? Har du sat dig nogle sådan personlige mål? Jamen, det er jo at blive en nøglespiller for holdet og blive en vigtig spiller og få en masse spilletid. Ja, i hvert fald det her år. Og så senere hen, hvis man måske skal kigge lidt langt, så måske komme op og spille med nogle af dem, der er lidt ældre end en selv, og få nogle flere udfordringer også. Så det der med at spille op på U19, det er også en motivation? Ja. Og vi ser jo en ung Roskilde-gut lige nu, gør det ret godt inde på... Superliga-holdet, Oscar Svartov. Kender du ham egentlig ud fra Roskilde? Ja, altså det gør jeg. Han har spillet sammen med min storebror, som stadig spiller i Roskilde nu. Ja, Oscar Svartov, han har jo spillet en årgang op. Ja, det gjorde han med min storebror der i Roskilde, og der har jeg egentlig, han har været hjemme hos os et par gange, og jeg kender ham egentlig bare derfra, og så skiftede han til Brøndby. Så gik der ikke så lang tid, måske et år eller sådan noget, så skiftede jeg også. Så det var sådan lidt... kender ham godt lidt, men ikke snakket vanvittigt meget med ham. Men er han også en motivationsfaktor for jer unge spillere? Se det der med? Altså en ting er, at vi har set spillere som Jobbe og Frandrup tidligere og tage den op gennem rækkerne, men også at man kan gøre det. Altså at alderen ikke nødvendigvis betyder så meget. Jamen det er det jo selvfølgelig. Det på en måde giver det lidt mere håb til os, der måske ikke er helt tæt på endnu. Men
Ja, selvfølgelig. Det giver noget håb og lidt selvtillid om, at hvis man kæmper hårdt nok, så skal man nok kunne nå det på et eller andet tidspunkt. Hvad prøver de i vandet der i Roskilde? Altså, der er godt nok kommet mange gode spillere fra Roskilde, også her til Brøndby. Hvad er det der? Jeg ved det ikke. Det er nok bare en Roskilde-ting. Jamen, det er dejligt, hvis, hvis I bliver ved med alle sammen at komme til Brøndby, så er det jo fedt. Du går i 9. klasse ja. På Brøndby Vesterskole. Og har en idrætsklasse, ja. Som gør, at du også har tid til at spille meget fodbold, eller hvordan? Ja, det er en idrætsklasse, der gør, at de i skolen har lidt mere forståelse for at give os mere tid til at fokusere på fodbold. Så, og samtidig også fokusere på skole, men det gør det jo helt bare lidt lettere, at det ligger lige over på den anden side af vejen, og de giver os tid, hvis vi har brug for det, og fri, hvis vi har brug for det, hvis vi skal på en tur eller noget i den stil. Mm. Så det er meget, man føler sig meget i trygge rammer, når man ved, at det hele er taget godt hånd om, så vi bare skal fokusere på at spille fodbold. Ja, og næste år, så skal du måske gå her på Brøndby ja. Gymnasium, hvor vi sidder i hvert fald, eller er du overhovedet nået til de tanker endnu? Altså, jeg har jo tænkt lidt over det, men det kommer nok lidt senere. Lige nu har jeg ikke rigtig så meget besluttet mig endnu. Og så efter en weekend, hvor du scorer scorer hattrick mod FC Nordsjælland, og skriver under på din første kontrakt om mandagen, og kunne du godt mærke på din Instagram-profil, at det var lidt en weekend ud over det sædvanlige? Ja, det selvfølgelig gør det. Det var lidt overvældende på en måde. Ja, jeg er jo ikke særlig vant til det. Jeg har egentlig bare gjort det, jeg kunne, og så har det jo bare gået min vej. Men kan du lige prøve at sætte lidt ord på sådan drømmen for dig herude? Drømmen for mig, det er nok at kunne komme hele vejen op igennem og spille på Brøndby Stadion. Det tror jeg er enhver drengs drøm, der spiller her i Brøndby. Så det er helt klart det. Jeg sigter efter lige nu, som er mit mål. Er der nogen af de sådan nuværende eller tidligere Brøndby-spillere, som du sådan, jeg ved ikke, man skal sige sikkert op til, men som du kan lade dig inspirere af? Jamen, det er jo nok mest de offensive typer, Oscar Svartor og Jesper Lindstrøm, også Slimane, hvis man kan. Ja, det er jo bare inspirerende, når man ser folk på ens egen position kunne gøre det, og så i en ung alder, det er bare med til at gøre det på en måde nemmere for en selv at have tro på tingene. Ja. Når du kommer meget på stadion, kommer du stadigvæk tit på stadion? Ja, det gør jeg. Hver gang der er mulighed for det, hvis vi ikke selv har kamp eller jeg skal noget andet, så er jeg i hvert fald altid at finde på stadion. Hvor sidder du henne? Og med hvem? Er det med familien, eller er det med venner? Det er lidt forskelligt. Nogle gange plejer vi også drenge forholdet tage ind og være på sydsiden. Og nogle gange er det med min far oppe i Vildfort Loungen, når han har billetter til det. Fedt. Esko, holdkammeraterne kalder dig Esko, ikke? Jo. Ja, godt. Men tak fordi du var med i dag. Selvfølgelig.